Så optager vi en lille film om mit hjem. Det er altså hovedindgangen. Det er mig. Og her er altså min hovedinddør. Her har vi et skoskab. 3 låger. Så mange sko har jeg ikke endnu, men det kan vi altid arbejde på. The door. The room. Ja, og her har vi så sofa-sektionen og et lille fjernsyn med en enkelt lille DVD og en satellitmodtager. Det gode de her to, det er at recliners. Det har jeg altså ønsket mig, det er fantastisk. Herovre der har vi spisebordet og lidt med væg, altså godt. En vitrine af en art. Og gå ind til værelserne. Vi har et gæstebadeværelse. Eller faktisk er det badeværelse der til overs. Det er sådan et, når man har lyst til at variere sig lidt. Her har vi mit kommende kontor / gaming room. Og når fjernsynet skal hænge der, eller stå på den der. Og så skal der lige være en sofa herovre, og så måske et lille kontorbord der. Ja, computer. Masser af skabsplads. Ja, det er dårligt. Ja, lad os gå ind til gæsteværelset. Det er lige til venstre her, og det har sit eget bæreværelse. Det kan man lige her. Så når man kommer ind til gæsteværelset, så har man sin dør her, og så lukker man. Fint, nu gider man ikke se på Tommy længere, og så kan man gå herind og sove lidt i de 2 fine senge. Ja, 2 vinduer. Og selvfølgelig air conditioner og med sådan en der dims. Badeværelset, fint tilstand. Så når man gerne vil se som Tom igen, så åbner man døren og går ud. Og her har vi så spisebordet en gang til, har vi jo sagt hej til. Lad os gå ud i køkkenet. Vi kan lige se her, der har vi en udsigt. Jeg har en lille altan her. Den er sådan set okay. Problemet som I kan se lige der, det er det der bliktag der. Når det regner, og det regner rigtig meget lige i øjeblikket, så larmer det. Det larmer. Jo, køkkenet. Det blev brugt i går. En curry med dosa. Der blev brugt rigtig mange spices. Det var dejligt stærkt. Spicy and godt. Et lille ekstra køkken til hushjælpen, som de kan gøre rent derude, uden at være i vejen. Ja, der kan man bare se. Lidt med udsigt. Ja. Køleskabet. Lad os se, hvad har vi Tommy. Han har ikke så meget nu. Han har rester fra i går. Og mælkekarton og noget juice. Noget ost, ketchup, marmelade. Ja. Egentlig er ikke så meget spændende. Noget grønt nede i bunden. Ja. Det er ikke dårligt. Går de ind i stuen igen. Og så drejer vi til venstre her, for der kommer vi ind til the master bedroom, som er mit. En stor king size bed. Alt for plads, så jeg ligger mig så rigtig over i højre hjørne og ligger der og krammer mig selv. Og sover om natten. Jo, der har man sådan en lille mini form for walk-in område. Jeg er ikke helt som walk-in, fordi der er en dør, man kan låse ind. Men det er fint nok. Og et badeværelse, ganske udmærket. Det virker, og der er varmt vand. Ikke har behov for, det skal være varmt. Jo, så har vi også en lille ekstra altan. Lidt mere aflukket. Mellemtiden er også fint nok. Lidt mere udsigt af det samme. Ja. Så går vi tilbage. En bog. Jeg læser. Så. Jeg læser The Lies of Locke Lamora. Ja, faktisk udmærket. Den bruger jeg meget over. Det var altså mit hjem. Jeg kan sikkert sige meget mere, men det gør jeg ikke lige i øjeblikket. I må hygge jer alle sammen. Jeg savner jer, og stay awesome.